Velkommen til Agger, som ligger i den nordlige ende af Agger Tange, som er indgangen til Nationalpark Thy. Agger er en mindre by med omkring 400 helårsboende, som har gennemgået en rigtig positiv udvikling de sidste 4-5 år. Men lad os kigge nærmere på Agger, både fra jorden og fra luften. Så er vi nået ned til stranden, og her i baggrunden har vi signalmasten. Agger er et utroligt naturskønt område, og her starter Vesterhavsstien, som går fra Agger og de 80 km nordpå helt op til Bullbjerg. Så er du til vandre- og cykelture, så er det her det ideelle spot. Agger er en del af Cold Hawaii, som strækker sig helt op til Hanstholm i nord, og her finder man nogle af Europas bedste surfspots. Derfor har Agger naturligvis også sin egen surfshop, som du kan se her i baggrunden. Agger har flere restauranter. Der er alt lige fra grillbar til Michelin-restaurant. Der er et mikrobageri, der er iskiosk. På Agger Havn er der nu kommet et spillested, som arrangerer koncerter i vinterhalvåret. Og seneste skud på stammen er en biograf på Agger Tange. Jeg håber, du har nydt denne her lille film. Så har du lyst til at se mere Agger, så kig ud og oplev det skønne område.